Hej Thomas og Stine. Jeg vil lige kort fortælle om mit træningsforløb og hvordan det har været, og hvilke målsætninger jeg har haft, og så lidt teorien iblandt. Personligt havde jeg en målsætning om, at jeg kunne genfinde glæden ved spillet igen efter en lang pause. Det må jeg sige, det har jeg kunne mærke. Og så har det været at kunne påbegynde et løb og styrke i fritiden, da det er det, jeg nyder. Og så rent kollektivt har det været at bidrage til et godt træningsmiljø i idrætsundervisningen og et godt og konstruktivt og positivt læringsmiljø. Så det var nok primært i starten, da jeg kunne lære fra mig, da vi havde om de fodboldmæssige færdigheder og lidt mere teknisk træning. Og til mit træningsforløb, der har jeg inddelt det lidt i 3 perioder, primært fra uge 41 til 44, hvor den eneste fysiske aktivitet, jeg måtte lave, det var idrætsundervisning. Det er fodbold, vi spillede. Og her træner vi så under aerobe forhold, hvor der er ilt til stede. Og i takt med, at kroppen begynder at arbejde, jamen, så kræver musklerne mere og mere ilt. Og det sørger mitokondrierne for igennem energiomdannelsen fra sukker til ATP, altså selve ATP-produktionen. Og i og med, at ATP-produktionen stiger, jamen, så stiger mængden af ilt også, og det udnytter musklerne altså til at arbejde. I mit tilfælde, der kan man argumentere for, at mine mitokondrier og den her ATP-produktion måske ikke har været så det effektiv, som måske tidligere har været, hvilket rent teoretisk kan forklare, at jeg i starten var meget, meget træt, selvom at de fysiske krav ikke var så store i forhold til, hvad de faktisk har været. Og fra uge 45 til 47 cirka, der begynder jeg primært at løbe meget, eller meget, men det er måtte, hvor jeg kombinerer det kontinuerlige løb med intervaltræningen, hvor jeg så i de kontinuerlige træner den aerobe kapacitet, og hvor jeg så med intervaltræning træner de aerobe effekter. Og det er virkelig her, jeg kan begynde at mærke forbedring af kondition, selvom at jeg måske faktisk ikke har trænet så lang tid. Men der kan jeg virkelig hurtigt mærke, at jeg er på rette vej igen. Og cirka fra uge 48 til 50, der begynder jeg at styrketræne en lille smule. Det har ikke været meget. Jeg har fundet mest tryghed i at løbe. Men her træner jeg altså under anaerobe forhold, hvor der ikke er så meget ilt til stede. Og grunden til, at man gør det, det er, at musklerne skal arbejde hurtigt og effektivt. Og den aerobe proces er meget længere tid om at komme i gang og kickstart, end hvad den anaerobe proces er. Så det er altså derfor, man under styrketræning ikke bruger ilt. Mit mål for det har ligesom været at øge min muskelvolumen igen, efter jeg har mistet meget muskelmasse efter mit sygdomsforløb. Og det har jeg altså, rent teoretisk kan man forklare det med, at man øger muskelvolumen ved at aktivere muskelprotein, som er aktin, og myosin, som sidder i muskelfibrene. Og det har ligesom været mit mål, ligesom at øge produktionen af det, så at mine muskelfibre kunne styrkes og øges. Og jeg har oplevet en del ømhed i forbindelse med styrketræning, hvilket ikke er super underligt. Det er egentlig bare meget normalt, og et tegn på, at der sker forbedringer. Men det er ikke de mærkbare forbedringer, jeg har mærket i forbindelse med styrketræning, men mest i forbindelse med løb, hvor jeg virkelig kunne mærke, at den her kombination af kontinuerligheden og intervaltræning virkelig har gjort noget godt for ligesom at kunne genopbygge konditionen. Og så vil jeg lige hurtigt nævne Cooper-testen, som jeg desværre ikke kunne løbe på første og anden gang, men jeg kunne løbe anden gang, hvor at jeg cirka havde et kondital på 49, hvilket egentlig er okay af en kvinde at være i min alder, i forhold til, at jeg ikke har været fysisk aktiv i et halvt år cirka. Så jeg bygger på dag for dag, og håber kun på, at det bliver bedre. Så det var alt for den video.